Til daglig spiller hun på orglet her i Billund Kirke, men nu debuterer organist Christine Toft Christensen også som forfatter. Hun står bag en ny bog kaldet Salmesang for demensramte. Tanken er at bringe glæden ved sang tilbage til de demente. Man kan sige, at den her bog retter sig ikke mod de demensramte, den retter sig mod ansatte inden for folkekirken, som vil i lighed med babysalmesang arrangere sådan noget som salmesang for demensramte. Men det, der er helt særligt, og det konceptet så at sige kan, det er at bruge det, som de demensramte stadig har, så at sige, gemt, nemlig det at kunne salmer udenad. Så det er det, der i den grad omdrejningspunktet for aktiviteten her, at man altså synger salmer sammen. Så det er det primært handler om. Så de demente bliver bragt tilbage til en tid, de rent faktisk kan huske? Ja, at man kan sige, at de har jo lært salmer udenad i skolen, mange fra den her generation, og kan huske mange vers udenad. Og det, der er ved det, som er helt særligt, er jo, at mange af dem har ikke noget sprog, men når vi synger salmerne sammen, så vækkes sproget til live, så at sige. Så der er et helt særligt reminiscenspotentiale i salmerne.